Good morning. Det her er sådan en rigtig klassisk YouTube-video, fordi i den her video, der vil jeg vise jer, hvad jeg har sat på min ønskeliste i år. Jeg vil også vise jer Alices ønskeseddel. Emily kommer og fortæller sin ønskeseddel. Og til sidst kommer Nico og fortæller hans ønskeseddel. Jeg tænker, at vi starter med min egen, og jeg vil gerne lige starte med at sige, at en ønskeseddel er jo ikke en bestillingsliste. Og jeg ved udmærket godt, at rigtig mange af de ting, jeg har på min liste, dem får jeg overhovedet ikke. Jeg tror, jeg er heldig, hvis jeg får 3 gaver. Jeg får en gave af Emil. Så får jeg en gave af min far og hans kone, og så får jeg en gave af Emils forældre, tror jeg. Fordi jeg vil have en alder nu, hvor at, du får ikke rigtig julegave mere, vel? Men det er helt okay, fordi de ting, der står på min ønskeseddel, det er mere sådan en... nogle af dem, det er mere sådan et mål, at en dag når jeg et eller andet, så køber jeg den her til mig selv. Altså, jeg vægter kvalitet over kvantitet. Jeg vil hellere have noget, der er virkelig, virkelig godt, end at have mange af et eller andet. Så sådan type er jeg. Jeg skal lige se, om jeg kan smække den op på skærmen her. Der var den. Man kan ikke rigtig se den første heroppe, men det er faktisk sådan et lille spejl til min taske. I det her tilfælde, der er det et Chanel-spejl, for jeg synes, det er mega flot. Min veninde har det, og da jeg så det, der var jeg bare solgt for første gang. Så sådan et ønsker jeg mig. Men lige på farten, eller jeg skal lige tjekke, om læbestiften sidder ordentligt, eller om der er læbestift på tænderne, eller man har noget mellem tænderne, eller whatever. Sådan et ønsker jeg til min håndtaske. Så ønsker jeg mig også et Instax mini-kamera. Det er de der kameraer, hvor man klikker, og så kommer billedet op, og så kan man skrive ned for neden, hvad det er. Det er sådan nogle Polaroid-billeder. Og så kan man hænge dem op på væggen, så de er så cool. Jeg har skrevet, at jeg ønsker mit i enten hvid eller blå, fordi jeg synes, det er mega, mega flot. Så ønsker jeg mig kamomeo heldragt. Jeg har jo en idé om, at i 2024, der skal det være året, hvor jeg begynder vinterbad. Og derfor så tænker jeg, at sådan en dragt, den er perfekt til at komme ned og vinterbade. Så sådan en har jeg sat på. Jeg har også sat morgenkåben på. Til dem, der har fulgt med rigtig lang tid, så ved I jo godt, at sidste år, der fik børnene morgenkåben i julegave, og de elsker den. Jeg har haft en før, jeg elskede den. Jeg har den ikke mere, fordi at vi flyttede 10 gange og sådan nogle ting siden. Så derfor så den råd ud i en af de der flytninger, tror jeg. Men sådan en ønsker jeg mig igen, fordi den er fantastisk. En ny yogamotte. Jeg dyrker en del yoga. Min måtte, den er ved at være slidt. Altså, den mangler sit grip. Altså, når jeg står sådan i en eller anden pose, så kan mine hænder godt glide en lille smule. Så derfor så, altså, det er fordi, den er ved at være slidt. Så en ny yogamotte. Ønsker jeg mig. En lille vest har jeg sat på, fordi at, jeg tænker, at når nu at vi næste år på et eller andet tidspunkt skal bo i Danmark, så er det altid rart at have en lille vest. Hvis jakken nu er for varm, eller hvis man har en lille strik eller et eller andet, så kunne en vest måske nogle gange være nok. Et par nye gummistøvler, fordi at jeg har ikke nogen gummistøvler, der fungerer. Jeg har faktisk et par, som jeg er rigtig, rigtig glad for i samme mærke som det her. Det er Viking-mærket. De sidder vanvittigt godt på min fod, men der er gået hul i. Jeg kan ikke lige finde ud af at lappe det. Jeg har prøvet på gangen, men det er ikke rigtig virket. Så derfor tænker jeg, at det er nok på tide at skifte dem lidt ud. De er også meget gamle. Men, en æble. Skivepande. Hvis jeg har set min sidste video, ved I godt, at jeg er en sucker for æbleskiver. Jeg elsker æbleskiver. Hvad er der bedre end at lave det selv, tænker jeg? Så derfor så kunne jeg godt tænke mig sådan en pande, så jeg kunne det. En juicemaskine, fordi jeg har en blender, jeg elsker, men det er ikke det samme som en juicemaskine. Jeg tænker, at jeg har brug for en juicemaskine i mit liv, så den har jeg sat på. Harry Potter-bogen, fordi jeg elsker Harry Potter, og jeg har ikke den her i min samling. En Louis Vuitton toilettaske har jeg sat på. Det får jeg under ingen omstændighed, men jeg synes bare, at den er mega cool, og jeg synes også, den er flot. Min mor havde sådan en, og jeg synes virkelig, den var fin. Så sådan en drømmer jeg også om. Skims Body Thong. Det er shapewear, som jeg har inde under sådan kjoler og sådan ting. Det har jeg engang imellem. Det synes jeg er mega nice, og jeg har en rigtig god følelse i kroppen, når jeg har sådan en på, fordi jeg føler virkelig, at, at det hele bare sidder sådan skal. Så sådan en ønsker jeg mig. Chanel Ballerina Flats. Igen, det er en af de der, kommer aldrig til at ske i en gave, men måske en dag, når jeg sådan lige får sparet op, eller hvis jeg virkelig drømmer om det på et tidspunkt, så køber jeg det bare til mig selv. Men de her har jeg set online, og jeg har set nogen gå med dem, og jeg tænkte, oh my god, jeg er helt in love. Så dem har jeg sat på, fordi det er mere sådan en reminder om, hvad det er, at jeg drømmer om. Gisu hårde maske. Jeg har brugt det lidt en gang imellem. Jeg har en lille mini udgave af den. Den er fremragende, så derfor har jeg sat en stor udgave på, fordi den er bare god. Det er en hård maske. Så ønsker jeg mig en steamer til mit tøj. Hvis der er noget, som jeg ikke gider at bruge tid på, så er det at stryge. Jeg gør det tit, for jeg kan rigtig godt lide, når tøjet er nystrøget, og det ser godt ud. Men damn, det tager lang tid. Så er det altså nemmere med bare sådan en steamer, hvor man bare lige kan steame tøjet. Så sådan en drømmer jeg om at have. Et nyt batteri til mit kamera, fordi det har jeg brug for. En Louis Vuitton-taske. Det er den model, der hedder Noe. Den er sådan rund og kan snøres op for oven. Jeg synes simpelthen, den er så smuk. Så den har jeg også sat på som sådan et goal. Ikke en gave-agtig, fordi det kommer aldrig til at ske. Men mere som goal, du ved. Så har jeg sat den her trøje fra Wolford på. Nogle kalder det Wolford. Wolford, jeg ved det ikke, jeg siger Wolford. Jeg har haft den før i 2 forskellige farver. Jeg elsker den. Jeg slid den op, fordi jeg har brugt den hver dag i virkelig mange år. Så sådan en elsker mig på ny.
Så er der de her små curly hoops fra Jane König. Dem her, jeg har her, de er også fra Jane König, og jeg er mega glad for dem. Jeg går med dem hver eneste dag. Det kunne bare være rigtig rart at skifte lidt ud en gang imellem. Dem her, synes jeg, er en lille smule mere festlige, end de her, de er. Og derfor så tænker jeg, at de var rigtig fine, så dem elsker jeg. Ja, så er der den her. Det er jo en, det er faktisk det kunst, og den originale billede er jo mega, mega dyrt. Men nogle gange kan man få dem som kunstplakater, og sådan en kunne jeg godt tænke mig. Lige præcis det her billede betyder rigtig meget for mig, fordi det er nok noget, det I ikke ved om mig, fordi vi bor et sted, hvor at jeg ikke rigtig må hænge noget op på væggen. Derfor kan jeg ikke udleve min indre kunstinteresse, fordi hvis jeg skal være helt ærlig, så er jeg faktisk ret vild med kunst. Jeg kan godt lide at gå på kunstmuseum og sådan nogle ting. Men lige præcis den her plakat, det er en dansk kunstner, der hedder Ole Aagaard. Udover at jeg synes, den er meget, meget fascinerende, og jeg kan bruge rigtig lang tid på at kigge på den, så er det faktisk også, det var min mors profilbillede på Facebook. Derfor så minder den mig rigtig meget om hende. Men det er sådan den der indre konflikt, det synes jeg er meget, meget fascinerende. Den har vi jo alle sammen på en eller anden måde, i en eller anden grad. Den her plakat, synes jeg bare virkelig rammer spot on på det. Det var min ønskeliste, men jeg tænker, at vi lige hopper videre til Alice's. Her er Alice's ønskeliste, og som I kan se, så er der lidt flere farver på den her. Som I allerede ved, vi stræber lidt efter, at no plastic toys. Vi helst kun have, at hun leger med trælegetøj, som er bæredygtigt produceret, men også som er malet med noget maling, som hun ikke, altså som hvor der ikke er en klamt i. Igen, efter princippet, less is more, men kvalitet over kvantitet. Først er det en yogamotte. Jeg synes, at farven er fantastisk, og det er sådan, at hver gang jeg dyrker yoga, så vil Alice også dyrke yoga. Og nogle gange, så er det, at hun prøver at overtage min motte, og det er sådan et lidt halvirriterende. Så det tænker jeg, at hun skulle have sin egen yogamotte. Så jeg har skrevet en dam. Det er faktisk virkelig bare en træplade, hvor der er malet en sø på i det der rigtig gode træ og maling. Den er rigtig, rigtig god, når hun leger med sine dyr og sådan nogle ting. Så er der en træbil med en lille mand i. Hun godt lide at køre rundt med biler, og jeg synes, den her var rigtig, rigtig fin. En raghalskæde. Hvis I har fulgt med længe, så ved I, at hun havde sådan en, da hun var lille, men den blev væk. Så sådan en ønsker vi os igen, fordi den var simpelthen så fin, og den skulle være rigtig god mod tænder, så skulle den tage noget af smerten, hvis man tror på sådan noget sten healing. Så er der et matchende armbånd til ravkæden. Så er der de her små ting fra Grappa. Jeg lavede en TikTok, hvor jeg fortalte, hvad hun fik i adventsgave. Der var blandt andet nogle sten fra Grappa. Og der var rigtig mange, der sådan tænkte, åh, jeg tænker på sten i gave. Og det er jo ikke fordi, det er rigtig sten. Det er jo legetøj. Hun laver mønstre med dem. Hun bruger dem, når hun laver landskaber til sine dyr og sådan nogle ting. Og vi hjælper hende med det. Og man kan også bruge dem til at tælle og sådan noget. De har uendelige muligheder, de her. Så er der byggeklodser, fordi at byggeklodser er altid en god idé. Stabeltårn, samme princip. Brug dem til at stable, brug dem til alt. Små træer, de er også rigtig, rigtig gode, når hun skal lave landskaber til sine dyr eller til sin mus. Hun har de der mejlejmus. Så kommer der en masse silke, en form for udklædningstøj. Man kan både bruge det til at lave silketitbøger, og man kan bruge dem til at binde rundt om som en kappe eller et halsterklæde. Man kan bruge dem til alt muligt. Så er der sådan en regnbueholder, det er til alle silkestykkerne. Så kommer der bare en silkestykke ned i hver hul. Så er der de her æg. Når det bliver for eksempel påske eller noget, så er det bare mega, mega hyggeligt, at hun kan lege med dem på den måde. Så er der de her klodser med diamanter. De har et fantastisk lys, når det er solen rammer dem. Så er der sortering, farvesortering, hvor hun også skal bruge sin motorik. Jeg tror nu ikke, hun er gammel nok til at bruge den der pind, men så kan hun bruge sine fingre til at putte blå i blå og gul i gul og sådan noget. Så er der trækugler. Alice, hun elsker alt, der hedder kugler og bolde og sådan noget ting, så de er også super gode. Så er der de her halscirkler. Hun har regnbuen fra Grimms. Når man så har de her halscirkler, så kan man faktisk bygge en slags dukkehus af det. Og så er der jo den famøse Noahs Ark båd. Den har jeg selvfølgelig sat på Alices ønskeliste, fordi jeg synes, den er fantastisk. Den koster det hvide øjnene. Emil har lagt veto, at sådan en skal vi bare ikke have. Ja, jeg har bare en forkærlighed for de der ting. Det var Alices ønskeliste, og lige om lidt, der kommer Nico og fortæller om sin. På min ønskeseddel er der en ny skærm til mit setup, og det er bare fedt at have en second skærm. Det er det bare. Og min nummer to ønske er fodboldstøvler. Sådan så at jeg kan spille mere fodbold, ikke? Jeg ønsker mig det her fodboldsæt-agtigt, hvor der står Frankrig. Og så har vi endnu et træningssæt, bare hvor det er, det er... Hvor det lange er med, ja. Ja, hvor det lange er med, ja. Og så har vi selvfølgelig en fodbold. Den er bare fed. Og så har vi selvfølgelig en iPhone 15. Det var fedt, ikke? Og så har vi en musemotte. Det har jeg virkelig brug for. Du har en musemotte, ikke? Jeg har en musemotte. Den er helt... Du har pillet lidt i den, så den er blevet sådan helt flosset i kanten og sådan nogle ting. Så du drømmer om at få en ny, er det det? Ja, og en gamerstol. Nu sidder jeg på sådan en træstol, og den går rigtig ondt i ryggen, når man sidder på den i lang tid. Derfor har jeg brug for en gamerstol, ikke? Ja. Og så penge. Altså, jeg synes jo ikke, penge hører til julegave, men det er det, du ønsker, Lange. Det var kort. Ja. Der var ikke så mange ønsker. Nej, og jeg gad også godt at have et nyt keyboard. Det hedder et A. Det fik du da sidste år. Ja, men det keyboard her, det er bare sådan meget dejligt, og mit keyboard, jeg har lige nu, det larmer også rimelig meget, ikke? Det keyboard der. Det er et Apex Pro TKL SteelSeries Mini. Fedt nok. Og klar til at lige teleporter. Så kom Amelie og ville fortælle om sine ønsker. Det første, jeg har sat på min ønskeliste, det er både, som Mika har lavet. Jeg synes, den ser meget sådan
God. Den næste, jeg sat på min elskerseddel, det er ørering. Hun er øreringagtig. De er også cute. Ja. Næste, det er nogle flere øreringer, hvor det er pandaer, der holder hjertet i stedet for. Ved cykelhjelm. Ja, din cykelhjelm er med at være lidt for lille, ikke også? Yep. Det næste, jeg sat på min elskerseddel, det er en cykel. En meget flot cykel, hvis jeg skal sige det selv. Lidt. Er det din drømmecykel? Ja, lidt. Det næste, jeg har sat på min elskerseddel, det er et stafilit, fordi så kan jeg male på det. Så kan du male sådan rigtig lærred og sådan noget. Det er meget prof. Ja. Wimpy-kæt-bøger. Du er ret glad for dem, ikke? Ja. Hvad, du har 11 nu, ikke? Eller 12? Ja. Jeg tror, jeg har 12. Ja, ja, så du ønsker sig de næste i serien, ikke også? Ja. Så er der en tablet. En iPad, du har sat på, ikke? Ja, jeg kan godt tænke mig en iPad. Lige nu har jeg ikke noget, der tilhører mig. Du har ikke nogen skærm, det er det, du prøver at sige. Ja. Og du kan godt tænke dig en iPad. Ja. Ja. Du har nemlig ikke nogen skærm, vel? Nej, så er der en sort kjole, jeg synes, den er meget pæn. Det var det for din ønskeseddel. Ja. Det var vores ønskesedler her til julen 2023. Og husk nu, at ønskesedler, det er jo ikke bestillingslister. Og det vigtigste er faktisk bare, at nogen har givet sig tid og lagt energi og tanke i at finde den perfekte gave til en selv. Jeg håber, at I får en rigtig god jul. Hvis I kunne lide videoen, så måske give den et like og subscribe til kanalen, hvis I vil se mere fra mig. Jeg uploader både onsdag og søndag. Og tak for det.